Så er det så Mercedes S-klasse, det er sådan en, jeg har tænkt med sådan en gammel stationcar. Det er den første Mercedes E-klasse, der starter sådan rigtigt. Efter det så afløser den der Mercedes W124 eller S124 stationcar. Nej, det er den der afløser den der Mercedes W124, som var fra 1900 gang i 80'erne til 1995 eller så. Så den er så lavet fra 1995 til 2003, så det er der så en stationcar, som man køber sådan en Mercedes stationcar fra 2001, så det er sådan en der, eller fra 1999, så det kunne også være sådan en der, jeg køber, sådan en gammel, hvad skal så være, benzinmotor. Så det var altså i år 2027, så er denne altså en veteranbil. Så vi er 2024, og 2027 kan sådan en registrere som en veteranbil. Sådan er 30 år gammel. Så man køber sådan en der fra 1998. Man kan også få en fra 96 sedan. Sådan en. Så den kan registrere som veteranbil om 3 år. Det er så Mercedes E-klasse sådan generelt. Jeg har læst den først, når jeg har lyst til at læse den igen. Jeg tror ikke, der er stationcar i, S-klassen, og så er der Renault Laguna. Jeg fik læst om det, fordi jeg læste om Renault. Og en anden en, jeg har glemt, Renault eller andet. Og Opel Astra. Og klar, så skal jeg også læse om Opel selve. Opel firmaet skal også læse om. Jeg skal også læse om Renault firmaet. Det har jeg ikke gjort. Jeg skal også læse om Volvo. Det er så Volvo V50, tror jeg. Der er også Volvo V70. Men altså før det her, hvor jeg er ved at læse om fly og lufthavn og sådan noget, det har stadig åbent også her. Det er sådan en kæmpe kaos blanding. Jeg er ved at læse om, det er sådan et, kæmpe propelfly, der er lavet i 1900 efter 2. verdenskrig. Nu er det så en Hercules, som bliver brugt nu. Danmark har sådan nogle. Det er sådan nogle fire motorer, så bruger dem til, de kan lande på grusbaner og sådan noget. Og jordbaner og sådan noget. Og det er så moderne jetmotorer, man bruger i de moderne airliner. Pratt & Whitney, der er så bare en anden en, der hedder CMF, som jeg har der, som jeg heller ikke får læst om endnu. Det er de, der sidder i de der Boeing 737 Max, de moderne fly. Det koster altså flere, altså mega dyre sådan nogle motor her. Så det koster nærmest halvdelen, meget stor udgift af et nyt fly, det til motorerne. Og dem laver Boeing altså ikke, det er så et andet firma, der laver. Det er så sådan en flyvende fæstning. Super Fortress. Sådan et bombefly. Så er der noget Airbus 320-familie. Så er der godt set, der er altså ikke lige noget, jeg kan læse på en eftermiddag, så ved jeg ikke, om der er med også. Og der er der, men jeg kan altså ikke åbne mere. Og så er der noget. Det var den, kigger på. Så er Concorde, skulle læse. Og kom på videre, mangler læse den der. Jeg skal lave en video på dansk om den flod, Amu Darya. Det er en flod, der går til Aralsøen i Kazakhstan, som er utørret. Der er to kæmpe floder. Det gør de, fordi de bruger vandet til landbruget. De tager vandet og bruger det til vanding. Så kommer der ikke noget vand ud den anden. Det er også noget gammel Boeing 707 fly, som jeg helt aldrig fik læst. Det er stadig åbent, jo. Så det er den lufthavn, tror jeg, Abu Dhabi. Det er hovedstaden i
Forenede Arabiske Emirater, ikke Emirater, altså Dubai. Dubai er en by. Dubai er ikke navnet på landet. Landet hedder Forenede Arabiske Emirater, eller UAE. Abu Dhabi er hovedstad. Dubai er sådan en region, hvor byen hedder Dubai. Så en af verdens største lufthavn, som jeg også gerne vil læse om. Chicago, O'Hara. Så er der ikke mere. Så nu kan jeg faktisk åbne min mere, men det vil jeg så lade være med at gøre nu. Så den crasher faktisk, skulle jeg skrive alt det, der skal skrives ned. Nej, jeg vil lade være med at åbne mere nu. Skal jeg læse nogle af dem? Jeg har sat kryds op i hjørnerne på dem, som jeg gerne vil læse. Som Cars. Alle de der, jeg skal læse om gummi og gummidæk. Og steam cars om jul. Og juleæren. Og de der Showman's Road lokomotivs. Så man synes, så skal vi pakke det væk nu. Klokken 23. Og fortsætte i morgen. Tre her. Så lægger dem lige op her. Så jeg har stadig styrke, fordi jeg bruger noter, så lægger jeg lige noget tungt ovenpå. Så at det, når jeg læser det ikke væk, når jeg rammer min seng og sådan. Simpelthen, vi skal gå i seng nu. Man faktisk skulle skrive alt det dernede på et stykke papir også nu. Alt jeg har åbnet her, som jeg faktisk gerne vil læse. Det gider jeg altså ikke nu, det tager over en time at gøre. Så putter jeg dåsen på plads her. Men altså, man kan jo ikke sige, at bilen har opfundet sig selv. Men altså, betingelserne har været til stede, fordi de der hestevogne har jo været der flere hundrede år. Ja. Har de jo haft håndværket med at kunne lave hjul. Der har været produktion af hjul. Altså hjul til hestevogne, og der har været produktion af de der forskellige typer hestevogne. I store byerne der har været værksted, de har produceret de vogne. De har været vant til at køre, de har vant til at bevæge sig. Sådan nogle vogne, der har også været sådan nogle, jeg ved ikke om de er brugt til vedløb. De har brugt sådan nogle vedløb, der var også nogle, må ikke der er nogle rigmænd. De har haft sådan nogle vedløbs hestevogne. Så kom dampmaskinen begyndt at blive opfundet der 1700-tallet. Så er der så nogle kvikke mennesker, der tænkte på, at man kunne måske putte sådan en dampmaskine på sådan en vogn, så den kan køre selv. Det er så nogen, der har, hvordan man skulle gøre det. Det var så via nogle remtræk og sådan. Så på en måde har det sådan opfundet sig selv, jo. Så teknologi, jamen så affjeringen på vognene er blevet bedre og sådan. Og så kommer det gummi og sådan, så er det gummi på hjulen, og så er der kommet med slanger, gummi med slanger på, så det udvikler sig, og så pludselig bliver bedre til at lave metaldele og lys, og så bliver der kommet elektricitet og batterier og sådan noget. Og ellygter og sådan noget, lige pludselig kommer elektriske lys og sådan noget. Så udvikling af brændstofmotorer, som bliver mindre og sådan noget. Så altså, der er ikke nogen, der vidste engang, hvordan en bil skulle se ud, jo. Så det var sådan set, de brugte jo så. Det er derfor, de første biler lignede hestevogns. De lignede jo, hvad de sådan var vant til. Og så begyndte bilen så at fjerne sig, blev så lignede sådan hestevogns, begyndte at ligne sådan mere sådan nogle Anders Sand-biler, de der Ford T-agtigt. Og så overgik de fra de der Ford T Anders Sand-biler, overgik de så til sådan nogle mere sådan strømlignede biler i 1930'erne. Så for 1930'erne der, eller 20'erne, så de der biler ligner jo ikke sådan nogle hestevogne mere.
Det er jo kun imellem 1870 til 1910 stykker, så. Lige den periode der med de allerførste biler. Men altså, vi er ved at overgå til en ny generation af biler. Det bliver sådan nogle selvkørende robotbiler med elmotor, som er opkoblet til internet, er nok opkoblet trådløs via satellit og sådan noget, GPS. Så for eksempel, hvis man skulle bruge sin bil, så taster man på en app, og så kører bil, så holder bilen i en garage eller et sted her tæt på her, så kører bilen selv hen og kører frem. Trykker bare på en knap, så kommer min bil ud. Så taster jeg ind, hvor jeg skal ind og sådan noget. Så skal jeg taste ind, skal et eller andet sted i København, så kører den ind, så sætter mig af, så kører den selv hen og parkerer et eller andet sted. Så kan jeg se, hvor den er og sådan noget. Ja, så kører den, så går man bare ud af sin bil, og så kører bilen selv videre til et parkeringshus og betaler selv og sådan noget. Så skal man bruge bilen der, så trykker man bare på en knap, og så ved bilen, hvor man er henne, og så finder bilen ind selv. Så jeg tror ikke engang, man skal have kørekort om 50 år, så du skal ikke have kørekort, fordi bilen kører sig selv. Jeg tror ikke, du skal have noget kørekort til en bil om 50 år, fordi det er ikke noget ret i, og så bilen kører jo af sig selv, jo. Altså, hvis det er sådan en robotbil, der kører, skal man jo ikke have kørekort. Så skal man jo bare have en ejerbil, når man skal have en ansvarsforsikring. Så der skal nok være en voksen over 18 år. En myndig person. Altså, børn på 10 år får nok ikke lov til at køre rundt. Hvis sådan nogle robotbiler. Nu vil jeg gå og sænke